Emma, jeg er 10 år, og jeg bor i København. København er hovedstaden i Danmark. Lige nu er det vinter og ret koldt, men om sommeren er det dejligt varmt. Jeg kan godt lide at gå i skole, og jeg laver en masse forskellige i min fritid. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come. Min mor og far er skilt. Min far bor ude på landet med sin nye kone. Jeg bor hos min mor her midt i den gamle del af byen. Her har jeg alle mine venner. Min skole og min fritidsklub er lige i nærheden, og det synes jeg er rigtig dejligt. Det her, det er mit hjem. Kom, så skal jeg vise jer rundt. Det her, det er spisestuen. Det her, det er min halvfar Thomas, og lige ved tiden, så sidder han ret tit hjemme foran computeren. Og det herinde, det er hyggestuen, og jeg spiller også klaver herinde, når jeg øver mig. Og det her, det er Axel og Mathias værelse. De har værelse sammen, fordi at Axel, han er ikke så tit inde på sit eget værelse. Han er tit inde i stuen og sammen med os andre. Og det her, det er mit værelse, og her er lidt rodet lige nu, fordi at mig og Frida, vi har leget herinde. Det her, det er min mor. Hun er ikke altid herude at lave mad, men det er hun lige i dag, fordi der skal jo lave fin festmiddag. Nu kommer hele banden! Frida er min allerbedste veninde. Hun er meget sød og meget, meget fjollet. Vi ses næsten hver dag. Der kan du tørre på. Hun siger tit nogle ting til mig, som jeg er ved at dø af grin over. Man kan altså ikke blive bedre venner, end vi er. Nej, altså ikke sådan. Det, der er godt ved at bo i Danmark, det er nok, at der ikke er så meget krig. Ja. Der har kun været krig. Hvor mange gange har der været krig? 1-2 gange eller sådan noget. Ja. Ikke så mange gange i hvert fald. Og der har slet ikke været krig, mens jeg har levet. Har hyggeligt? Ja, og der er heller ikke så mange onde mennesker. Heller ikke så mange fattige mennesker. Nej, altså vi vil ikke have, Det er ikke der sådan nogen, så, at der er en afdeling, hvor der bor snopper og rige, og en, hvor der bor fattige. Og det er ikke sådan, så de fattige må ikke gå over i de rige, som det var i gamle dage lidt, ikke? Nej. Vi vil bare have det sådan, det er sådan helt almindeligt. Alle har nok lige mange penge, altså ikke sådan, vel, men... Frida og jeg går i samme skole. Det er en rigtig hyggelig lille skole, hvor alle mødes hver morgen til morgensamling. Det her, det er min klasse, og lige om lidt, så skal vi have dansk, og det er mit yndlingsfag. Vi er 4. og 5. klasse slået sammen i en. Der er kun 18 elever i klassen, og lige nu har vi projekt om stenalderen. Vores klasselærer fortæller om, hvordan isen smeltede efter sidste istid for 11.000 år siden, hvordan vandet steg, og hvordan det flade land, der stadig sakker op over vandet, blev til Danmark. Efter at isen var væk, kom de første mennesker og bosatte sig her ved de mange kyster. Så det er sådan set det danske landskab, som det ser ud i dag. Han fortæller, at Danmark faktisk er så fladt et land, at det højeste punkt er bropillerne på en bro. Det er da meget sjovt at tænke på. Jeg har på fornemmelsen, at han lægger op til, at vi skal skrive en stil. Med udgangspunkt i den viden, I nu har, skal I så prøve at lave en slags stil om den. Nej, jeg aner ikke, hvad jeg skal skrive. Vi skal skrive om, hvordan det var at være et barn i stenalderen. Det aner jeg ikke noget om. Heldigvis har jeg en hel uge til det, og nu skal jeg i fritidsklub. Det her, det er så min klub, og her kan man lave rigtig mange ting. Og i dag skal jeg til klaver. Jeg laver mange ting her. Jeg spiller teater og går til rollespil. Og indimellem sidder jeg og syr tøj og sådan noget. Men nu skal jeg lige ned til klaver, og det ligger helt nede i kælderen. Nu skal du se, jeg kan huske, at vi var i gang med en C-dur treklang her. Og den består af grundtonen for G og C og E. Prøv det. Jeg er først lige begyndt at få klavertimer. Jeg synes, det er sjovt, og min lærer er meget tålmodig. Egentlig går jeg til det, fordi jeg vil lære at synge. Og så synes min mor, det er en god idé at lære at spille klaver først. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
overtalt Frida til at hjælpe mig med min stil. Hun ved heller ikke noget om, hvordan det var at være et barn i stenalderen. De havde i hvert fald ikke rulleskøjter. Så fik vi den idé at tage på museum for at blive lidt inspireret. Så det er set de der allermest. Nå. Hvad tror du, De lange flækker viser den gode flinteteknik. Ja. Ja. Og det der er inde i næsen. Jamen, det er bare sådan, ser vi ud indeni, når vi bliver lidt ældre. Irak. Det var meget sjovt at se samlingen herinde, men jeg blev ikke meget klogere på, hvordan det var at være et barn i stenalderen. Jeg glæder mig til i aften, man skal have pizza. Og vi skal have den store, du yes. Hver anden weekend tager mig og Axel op til min far og hans kone. De bor langt ude på landet, så derfor skal vi tage tog. Igen for mig? Ja. Axel og jeg rejser altid sammen. Han er en rigtig god storebror. Det er egentlig ret svært at forestille sig, hvordan det var at leve i stenalderen. Jeg tror, de boede sammen i store familier. Forældrene blev i hvert fald ikke skilt dengang. Enormt mange forældre går fra hinanden nu. Min far blev skilt fra min mor, før jeg blev født. Nu bor han ude på landet sammen med sin nye kone Tine. Hun er sød. Jeg blev rigtig glad, da de blev gift. De har ikke nogen børn sammen. De har kun mig og Axel, og kun hver anden weekend. Det må være lidt kedeligt. Der er jo så stille derude på landet. Har jeg haft en god tur? Vores far kommer og henter os på stationen. Skal I være med til at lave pizzaerne i dag? Yeah! Ej. Jeg vil lave dej. Jeg vil ikke lave dejen, jeg vil lave sovsen. Så længe jeg kan huske, har vi bagt pizza sammen om fredagen. Og lige så længe har jeg lavet tomatsovsen. I dag har vi lidt travlt. Det hele går nemlig ud på at få pizzaen bagt færdig til fjernsynet viser Disney Show. Og der er ret meget, der skal nås. Især når Axel ikke gider være med. Jeg skal også nå at snakke med far og Tine om stenalderen. Det kan være, de ved noget, der kan hjælpe mig. Altså, skød drengene også sådan, altså lærte de også at skyde dyr og... Jeg tror ikke engang, de havde buer og pil og sådan noget. Jeg tror kun, de havde spyd og økser og sådan noget. Stenalderen, det var sådan noget, det var der, de begyndte at lave stenøkser og piles. Ja, de lavede pilespidser, så må de jo have buer og pil. Skal jeg putte den i? Mhm. Pigerne skulle hjælpe deres mødre med at lave mad. Og drengene sloges med hinanden og skød med buer og pil. Det var måske ikke så anderledes at være barn dengang. Og det er godt, der kommer Tine. Det er så godt udenfor. Det er helt hej. Og jeg er bare i gang alt muligt. Ej, hvor fedt. Det var godt, Tine kom. Hun skal jo lave pizzafyldet. Og så skal jeg jo lige høre, om hun ved noget. Hvordan tror du, det var at være et barn i stenalderen dengang? Hvordan det var? Ja. Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, de har fået lov at være særlig meget børn. Jeg tror, de har skulle arbejde, fordi de skulle være med til at sørge for, at hele familien fik noget at spise. Så er der pizza. Værsågod. Værsågod. Og det bedste ved det hele er, når man kan få serveret pizza i sofaen og imens se Disney Show. Når vi har set Disney Show færdigt, skal vi i seng. Her er så stille, at jeg tit ikke kan sove. Stedet, hvor min far bor, er en slags bofællesskab med 16 familier, der deler en park, hvor der rigtig er plads til at lege. Lige i nærheden bor der en masse heste, som vi nogle gange fodrer med æbler. Egentlig er det dejligt bare at have tid til at være sammen. Nogle gange tager vi på fisketur. Det er rigtig hyggeligt, også selvom vi ikke fanger noget. Vi sidder her i vores stue.
Vi sidder her i stuen. Vi har så mange problemer. Vi har så mange spørgsmål. I Danmark, der er forældre ret tit skilt, fordi at De kommer meget tit op og skændes. ja, og så vil de også tit lige have en ny kæreste. Ikke? Det får man bare lige lyst til, tror jeg. Ja. Men fordi vores begge forældre er skilt. Ja. Der er ret mange forældre, der er skilt. Ja. Men jeg er glad for, at mine forældre er skilt. Ja, det er jeg også, Fordi ellers så havde jeg fået min lille søster, eller Thomas, eller Tine. Nej. Og det havde jo ikke været så godt. Nej. Når jeg er hjemme hos min mor, ikke, så savner jeg min far. Og så kommer jeg til at kalde min mor for min far. Og når jeg er hjemme hos min far, så er det bare det samme, bare omvendt. Det jeg allermest elsker med min far og mor, det er, hvis vi sidder i et teater eller sådan noget, og så sidder min far her, og min mor her, og jeg sidder der i min sammen. Det kan jeg godt lide. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Jeg elsker, når min mor og jeg går i byen sammen. Den er altså også sød, synes jeg. Jeg har ikke rigtig samme tøjsmag. Hun går altid kun i sort. Jeg kan godt lide stærke farver. Så har du vist været mere end heldig, ikke? I aften kommer der gæster. Vi har tit mange gæster, og det er rigtig hyggeligt. Nogle gange dumper de bare forbi, især min mors søskende. Men i aften er de inviteret til burgermiddag. Prøv at lade de få rigtig lang tid på den anden side. Hej. Hej, Jette. Hej, Ebsen. Hej, Axel. Går det godt? Det går godt. Det er skægt, når vi alle sammen samles i køkkenet, og det hele er kaos. Men jeg skal jo aflevere min stil om stenalderen i morgen. Og min plan er at få selskabet til at hjælpe mig. I skal lige høre noget. Jeg har fået en stil for, hvor at jeg skal skrive om, at jeg er en lille pige, som vågner op på bopladsen i stenalderen. Og jeg kan ikke finde ud af det. Kan I ikke hjælpe mig? Der har ikke været fjernsyn. Ikke nogen PlayStation. Thomas siger, at de altid boede nede ved vandet. Og min mor siger, at børnene hjalp meget til. Axel synes, at det var en rigtig dårlig idé. De har alle sammen en masse gode forslag til, hvordan det var at leve i stenalderen. Efter middagen spiller de voksne computerspil. Det er de helt vilde med. Hej Emma, er du på vej i seng? Nej, jeg går ind og skriver min stil færdig til i morgen. Kys. Stenalderen. Da jeg vågnede op på bopladsen, så jeg, at mor var ved at gå et eller andet sted hen. Jeg skyndte mig efter hende. Hun sagde, at vi skulle ned og hente vand til festen i aften. Vi skulle have rigtig meget vand. Så hørte jeg far sige til storbror, at han skulle ud til de andre store drenge til manddomsprøven. Senere på aftenen holdt vi festen. Det var sjovt. Med god hjælp fra min familie og Frida fik jeg skrevet min stil færdig. Den blev på 6 sider i alt, og min lærer synes, den var rigtig god. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.